Hvad så, Ole? Har det været en sjov dag i dag? Det var fandme i mit ro. Pisse sjov. Vi har læst korrektur hele dagen. Pisse sjov. Ja. Hvor langt er du kommet? Til side 21. Nå, så har du 10 sider igen. Ja. Plus alle bilagene. Ja. Har du fundet noget fejl, så? Ja. Det har du. Pisse sjov. 7 fejl indtil videre. Jo. Hvad så med de fejl i din... Hvad hedder dine tegninger så? Har du været og kigge på dem også? Der er ikke flere fejl ved det. Det mener du ikke? Nej. Der skulle jeg nok altid nogle rettelser. Nej. Bare det kopieres. De skal lige kopieres, ja. Næste uge. Det skal de, ja. Sæt med styr på. Så kan vi jo ikke håbe, at computerbent dem bliver sur på. Nej, ham siger vi ikke noget til. Nej. Computerbent. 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 Han er satan sej. Ja. Han er sgu gavmild. Det må man sige, ja. Tak, det er mega lov så mange penge. Mm-hmm. Og så kommer du ikke til at savne skolen? Nej, jeg skal med i skole hjem. Nå, jamen jeg tænkte på os. Jo, det er det, jeg mener. Ja, ja. Det er vigtigt. Ja, ja, du var også. Skolen, ja. Nej, det var også, jeg tænkte på. Ja. Ja, du kommer også til at savne HK. Ja, for helvede. HK, det er en gammel mand. Hvad var det, du skulle til at sige? Ikke noget, eller? Jeg ved ikke, om du viser det video til. HK, den gamle. Siger du det bare, Velling? Jamen, jeg ved ikke, hvad det er, du vil sige. Nej, det er kraften godt, men nej. Jeg ved godt, hvad jeg vil sige. Nej. Jo, du kan også forstå. Nej. Synes du, det var sjovt at redde den travl, du så? Det er sjovt. Ja, det er ikke godt, at man ser det. Han var da koldt. Er det jo koldt? Puha. Stående i en sø. Ja. Yeah. Du har jo bare flyttet dig. Ja, det kunne jeg jo. Oppe i træerne. Så er der ligesom ude i sne. Men det er ikke godt, at man ser det. Ej, for satan. Godt nok. Ja. Ærgerlig, ærgerlig. Det er jo godt nok. Godt, det kunne mig. Ja, men det kunne lige så godt være dig. Ja, hvorfor må det så godt være dig? Nej, det kunne godt nok ikke. Hold da kæft. Sæt så heldig. Nej. Jo. Bare klog. Du vidste fandme ikke, der lavede en sø. Nej, men jeg har nok spurgt ham til, hvis det var sådan, hvor man skulle køre hen. Jo, men sådan så. Du kunne bare køre ind i træen. Du kunne godt bare være en stor plæne eller noget. Ah. Jo, det. Der er de spejderhytter, den der. Dem har jeg slet se, hvis jeg kommer kørende på travlet, der, jeg tror jeg sgu. Har du ikke set spejderhytter? Men jeg synes, det er lidt mærkeligt, at der var sådan to hegnspæle, man skulle køre igennem, så det må nok være, fordi der var noget derinde. Ja. Jo. Ja, en sø lige frem, det. Nej, satan, det er fandme en mærkelig stilling, en sø. Mhm.